Nej, den gør ondt. Ej, jeg blev skudt af! Robin. Nej, jeg blev skudt af! Hvad var det? Der var en skade! Jeg synes, du snakkede lidt over dig, da du var død. Jeg synes, du sådan lidt, du havde en lille smule mange evner der. Jeg var et spøjelse. Ej, men hvad? Fisk, hvad er det for noget? Var du trader? Du var trader! Var du trader? Det var jeg sad fast. Det er granaten spottet ind i dig. Jeg sad fast, jeg kunne ikke kunne stå. Var du trader? Jeg tror, du blev granaten spottet i dig. Hvor er det ondt. Jeg kan godt lide, at jeg ikke sådan havde tid til at optage det sådan ordentligt, fordi jeg havde travlt med at være mikrobølgeovnen. Men det er okay. Prioriteringer. Ja. Du blev også kommet bag. Hvad? Hvad dræbte ham? Jeg vil skyde kassen, så dræbte ham. Nej, du skød ham. Ja, Robin, du er... Nej, jeg skød papkassen. Du skød ham. Jeg skød kassen. Lige nu, Robin. Jeg skød kassen, og så gik den igennem. Ja, det siger de alle sammen. Det sagde du jo. Jeg vidste slet ikke, om mit skud det ville gå igennem den her trækasse. Jeg troede, den var massiv. Shololo. Det var den så bare ikke. Shololo. Hey, hvorfor skyder du? Okay, der er... Nej! Nej, det er fordi, jeg er et søndt, du er nede og prøver at ødelægge! Det er så godt at placere dem op. Du blev bare... du blev bare sådan henrettet bagfra, søs. Jeg kan godt lide, du giver mig ikke 2 sekunder til at forklare, hvorfor det var antalt skud. Du er bare sådan en... Hvorfor skyder du? Bum! Jeg må slet ikke forklare det, fordi jeg prøver at ødelægge en sentry. Det er bare, hvorfor skyder du? Bum! Man var måske en lille smule hurtig til at dømme folks fisk, hva'? Er det bare, den der 3. verdenskrig? Det er ikke. 3. verdenskrig. Er du ond? Bum. Skyd. Er det virkelig? Spørg først, skyd bagefter. Sådan 1 sekund bagefter. Må jeg ikke skyde Lasse? Shalala! Dårlig odds. Nej! Ikke. Det er det, der sker, når man prøver at skyde Superman. Jeg ved ikke, hvorfor hver eneste gang, jeg hører Superman-film, så begynder jeg at tænke på... Jeg ved ikke, hvorfor jeg sammenkæder det altid med Indiana Jones. Det var det, der vi har snakket omkring tidligere, det der med, at Indiana Jones og Superman-tema... Begge temasange, de minder så super meget om hinanden. Hvem er det? Svæske, trader... Nej, det er jo ikke, for jeg prøvede... Jeg prøvede at gå om de glitter. Og her følger vi Superman, a.k.a. Sami, a.k.a. Samrita, a.k.a. Sviske. Og superhelteagtigt det er, når det er, du sådan hopper rundt imens det er, du siger... Superman! Ej, Superman, hvorfor ligger du ned og holder ferie dernede? Hvad sker der for dine ben? Oh my god! Der er gået helt galt med dine ben. Jamen, okay. Ja, Robin, hvorfor er du helt dernede, ja? Ja, det Superman sidder og laver kunst, og så bliver sådan kunstnerisk. Superman laver workout. Ja, det er aerobic, du ved. Det ved, det er morgenøvelserne. Det er vigtigt. Bagvind. Når vi Og det lyder jo så skæg. Jeg synes ikke, synes i hvert fald, det lyder skæg. Okay. What's wrong with juice? Det er så meget, du gør bare. Kom ud af vinduet. Jeg har bare en tidsstik, men du var så klam ud. Bare roligt. Lasse er en trader. Han skød mig. What the f***? Okay, så bare fordi det var jeg skød, så er det pussy trader. Ja, selvfølgelig. Du skød mig. Det er dig, der fyrer sådan et objekt imod mig. For at skade mig. Jeg død. Fun fact, jeg kan faktisk ikke engang tjekke, om det var, at du var trader eller ej, fordi det var, du røg ud af vinduet. Hvor er du nødvendig? Hvor er du sådan noget? Jeg er næste trader. Stemme, Batman, nu får jeg dig. Jeg vidste, du var den, mand. Ja! Det er jo. Hvad hedder jeg?
My will has been fulfilled. I am so happy now. Ej, nu skal vi begynde på det der igen, sis. Jeg kan ikke lide at kunne ikke lukke den. Hvor er den der dumme? Nej. Nej! What is going on? Where are you people? I said, where are you? Why, what are you doing with that chair? Put that chair down! Put it down! I said, put it down, I will kill you. I put it down. No. I will kill you anyway! Nej! Nej! Det var dig! Hvad er det for? Hvad? Jeg har lige slået et våben, ikke? Og våbnet begyndte at bløde. Åh, hvorfor gjorde du også sådan noget? Ja, hvad? Hvorfor slår du dig også bare? Hvad har du gjort dig? Jeg har slet ikke været trader den her map endnu. Ja, godt da. Ej, hvor er det trist. Mikrobølgeovn.